så klamt der. Ja, det er det sgu. Kæft for... Nej. Fucking... Nej, fy for satan, altså. Hvor er du henne i dag, så? Hvorhen? Dig? Hvad? Hvor har du været henne? Jeg har været på arbejde. På arbejde? Nej. Nej, du har ikke. Det kan jeg ikke noget. Hvor er du henne en drik i dag? Ja. I kælder? Nej, hvor vi var ved hende der... Katrine? Jeg var hjemme med Katrine. Er ikke der, du er hjemme nu? Hvem? Nej, hvor... Eller er det Katrine? Ulrik? Har du hjemme Jo, vi er... Katrine Hedemann. Nej, hvad fanden er det, hun hedder? Au. Katrine... Berg. Nej. Jeg kan ikke huske det. Nikolaj Berggans lillesøster. Nej, det er Mette. Hvorfor kan jeg huske sådan noget? Det er Mette. Nej, det er slet ikke noget at gøre. Det er Mette. Nej, hende der er bagrent, der bor på jernbanestrædet. Pas på. Vil du andet slik? Hvad? Min telefon. Ja, ikke din. Nej, det er din, Jeppe. Kom ind. Vi har fået fuld besøg. Se, Jeppe. Hvem er det, der er kommet? Hvem? Det er Gitte. Ja, det er ikke hende, der er fuld besøg. Du er så sød. Er du ude og buller? Jeg skal... Nej. Har du den der madras her? Ikke noget, du er her. Ja. Gitte. Nå, skal de bruge den? Gitte. Jeg skal sove, så tager jeg en anden en med lige. Nej, Gitte. Nej, den anden en er ovenpå. Gitte. Jeg kan ikke bare sige den. Jeg kan ikke sove, når mine forældre ikke er her. Nå, så godt du kommer om til Lasse i. Nej, jeg skal sove med dem, ja. Du kan sgu ikke. Jeg skal sove med en potter, Gitte. Så sidder vi hjemme. Hun er jo sur på dig, Jeppe. Det ved du godt. Jeg er super dig. Hvorfor? Hvad? Hvorfor er du sur på mig? Jeg ikke er mere Mere hvad? Gitte. Er det ikke? Skal vi se gyser nu, Jeppe? Så vil du lige se hjemme. Må vi slukke lyset, Jeppe? Så må der ikke komme en ind bag døren. Hvad gider du ikke? Jeg kan ikke. Hvor er du henne? Pigge. Er der en Piggy? Piggy, han kommer til Bramming i morgen. Ja, Ja. prøv at skylde mig en telefon. Skulle han da en telefon? Ja. Og fuck. Pigge. Nej, ikke Pigge. Fuck. Fuck Piggy. Hvad hedder ham? Pigges ven der. Ham der. Hvad den hedder? Michael. Ja! Bang, kappen. Ja! Han er en nar. Hvad nu? Nej, det er han til ikke. Er det mig, der er en nar. Ja. Er Piggy en nar? Nej, han er fint. Er han en sød dreng? Ja, han har en lejlighed. Han har en lejlighed. En bedre end Lasses kælder. Nej, lad os skille den bedst. Det ved jeg også godt. Ikke? Du er sexet, Jeppe. Du er også lidt en flot fyr. Prøv at høre her. Der var en gang, jeg skal fortælle en historie. Okay. Så nede med Telenor. Ja. Du har fået en iPhone billig De derfra. gav mig en telefon. Gav dig en telefon? Ja, Hvad for en? det ved jeg ikke, men jeg kan bare ikke finde den. Er nogen af det? Er den her? Der er så en Golf i baggrunden. Det er min. Ja. Men den kaster du rundt med hele tiden, så synes ikke, du skal have den. Jeg er forsikring på den, så du kan bare smide den ud af vinduet. Nå, okay. Falder også langt ned. Det var en god sang, du havde på Facebook i går, Jeppe. Hvor? Ja, jeg går på Facebook.
Jo, det havde. Kan du huske det? Hvor meget har du lige drukket i dag, Jeppe? Det ved jeg sgu da virkelig ikke. 60 bajer Vi har købt en bil. for en 20'er. Nej, det er stykker. Hvad har du nu lavet? Forhjul er faldet af. Forhjul faldt af. Det er faktisk rigtigt. Det ved det skulle ikke have for godt. Det er løg. Det var ved at falde af. Han er ved at falde af. Det er jo heller ikke godt. Det er en tyk mand, der har sat den forkert på. Hedder han Ej, prøv at lugt. Den stinker, tro mig.